forretningsopgave Kohberg skal se nærmere på en virksomheds virksomheder og derudover strategier, ser oftest på ansattes virksomhedsmæssigt. Den indeholder intensivering, integration og diversifikation. Det vil blive underlig intensivering kan vi både se markedspræcision, produktudvikling og markedsudvikling. Ved markedspræcision handler det om, at en virksomhed skal yde os markedsandel, de skal yde forbruget deres nuværende kunder, og derudover skal de give os vælge at få flere fra målgruppen til at bruge deres produkt. Ved produktudvikling der kan man enten vælge at lave en produktforbedringer, en produktlignende udvidelse, eller man kan komme frem med et nyt produkt til den samme målgruppe. Ved markedsudvikling der handler det altså om at udvide markedet til nye segmenter. Det kan være for eksempel et nyt segment bare i Danmark, men man kan også vælge at lave en geografisk ekspansion, hvor man for eksempel vælger at ens produkt fremover skal sælges i Sverige og ikke kun i Danmark. Ved integration findes der både vertikal og horisontal integration. Ser vi på den baglandsintegration, også kaldet upstream, handler det altså om, at vores virksomhed overtager i det her eksempel en underleverandørs opgaver, og derved integrerer den vej. Forlandsintegration, downstream, der kan for eksempel være i det her eksempel, at vi overtager en lommehandlers funktion. Derudover er også horisontal integration, som indebærer, at man enten etablerer en ny virksomhed, også kaldet organisk vækst, eller opkøber en konkurrerende virksomhed, som der altså er uorganisk vækst. Ved diversifikation stemmer vi mellem koncentrisk diversifikation, horisontal og konglomerat. Ved koncentrisk diversifikationsstrategi handler det altså om, at virksomheden bruger vores know-how, den allerede har forvejen, til at komme frem med noget nyt. Et eksempel kunne være, hvis at en virksomhed, der allerede har barberskraber til mænd, de nu også begynder at sælge til kvinder. De har altså allerede en know-how om, hvordan det skal gøres, og det er derfor ikke så krævende. Ved horisontal diversifikation, der handler det om, at man stadigvæk sælger til den samme målgruppe, noget der er nyt til dem. Så i denne tilfælde, der kunne for eksempel være barbersko, som der kunne henvende sig til dem, der allerede forvejen køber skraber. Ved konglomerat diversifikation, der handler det om, at man laver noget, som der har intet med ens tidligere produkter at gøre, eller målgruppe. Her kunne Mærsk for eksempel nævnes, som der går ind og laver en virksomhedskæde, som der intet har at gøre med deres i forvejen skibsfart. Kapacitetsomkostninger. Kapacitetsomkostninger indebærer de omkostninger, en virksomhed har i forbindelse med selve drivvirksomhed. Og det er ikke direkte bestemt afsætning, størrelse og sammensætning. Og kapacitetsomkostninger, det kan for eksempel være virksomhedslokaler, antal, inventar osv. Men inddeler oftest kapacitetsomkostningerne i salgsfremmende omkostninger. Det er altså det, vi har ved marketing, salg. Derudover inddeler man med kontante kapacitetsomkostninger. Det kan være sådan noget som lønninger til ens medarbejdere, husleje, rengøring osv. Og derudover inddeler man også de afskrivninger. De variable omkostninger, det er i stedet for nogle, der er i forbindelse med virksomhedens produktion og salg. Det vil sige, at de bliver altså påvirket af, hvor meget man sælger. Det kan for eksempel være råvarer, materialer, energi, indpakning. Og ved sælger er altså en variabel omkostning, for eksempel være fragt. Og som sagt, så er de variable omkostninger variable. Det vil så sige, at disse omkostninger de varierer i forbindelse med sælger og produktion. Man inddeler også de variable omkostninger i tre kategorier. I proportionelle variable omkostninger og degressive variable omkostninger og progressive variable omkostninger. Hvis man har en proportionelle variable omkostninger, så vil det så sige, at det første produkt, du producerer, det koster præcis det samme i variable
leveringsomkostninger, som giver produkt nummer 1000. I defensive reelle omkostninger, så koster det produkt nummer 1 mere at producere end produkt nummer 1000. I reelle indholdsomkostninger, så det gør sig billigere, jo flere du producerer. I progressive reelle omkostninger, der vil det altså sige, at produkt nummer 1 du har, det koster mindre at producere end det produkt nummer 1000, set på reelle indholdsomkostninger. Så er den økonomiske udvikling i Kohberg. Kohberg har de seneste 5 år haft en nedgang i afkastningsgraden. Faldet fra 6,8% i 2013 til minus 0,4% i 2017. Det ligner en negativ udvikling for Kohberg. Men skal dog nævnes, at Kohbergs afkastningsgrad i 2016 var helt nede på minus 6%. Så der er dog en positiv udvikling at spore. Stadig så langt fra markedsverdenen vi befinder os. Og grunden til afkastningsgraden stiger fra 2016 til 2017, det må altså ikke skyldes, at både overskudsgrad samt omsætningshastighed er steget, eller at overskudsgrad er steget så meget, at det opvejer et eventuelt fald i aktivers omsætningshastighed. Som sagt, så virksomhedens overskudsgrad steget fra 16 til 17, men overordnet set så er der sket et fald på minus 4% i perioden 2013 til 2017, fra 3,8% til minus 0,2%. Det kan skyldes nye omkostninger, som der skal håndtere til tilbærs til omsætning. Altså det er stadig svært at analysere overskudsgrad. Den svinger meget fra branche til branche, og det gør os bedst ved at sammenligne med anden virksomhed i den samme branche. Det dog var en mærkelig positiv udvikling fra 16 til 17, hvor deres overskudsgrad steg med 2 procentpoint. Egenkapitalsforretningen, den har også været faldende i perioden 2013 til 2017. For at ligge på 18,6% i 2013, nu er egenkapitalsforretningen på minus 5,1% i 2017. Det svares til et fald på 127%. Og ejerne af Kohberg, de får altså ikke længere nogen forretning af deres penge, de får derimod det modsatte. Soliditetsgraden har gennem hele perioden ligget mellem 24 til 27,5%. Der er altså ikke de store ændringer her, men det er ved at bemærke, at de laveste portioner, de figurerer de seneste år. Derudover er Kohbergs soliditetsgrad styrket for tommelfingerperioden på cirka 30-40% for en etableret virksomhed. Kohberg var tættest på i 2013 med en soliditetsgrad på 27,5%, og længst væk var det i 2016 med en soliditetsgrad på 24%. Kigger vi fremadrettet, så på fremtidsudsigterne for Kohberg, så ser vi kun Kohbergs egne forventninger til fremtiden, de ser meget positive, og de forventer ifølge administrerende direktør Peter Christensen et resultat af 5 minutter, hvilket er positivt til i forhold til de to forrige. Det første aktivitet er også, at de holder budgettet 100% indtil videre, samt de ønsker at forstærke deres brand, som der giver en anledning til oktober i lyse fremtid for Kohberg. Og fremtidsudsigterne, de ser løsningen for Kohberg. Økonomisk set så er forbedringer at se. Årsresultatet er i 2017 på minus 5,7 millioner, og det er allerede en kraftig forbedrelse i forhold til forrige års resultat på minus 28,3 millioner kroner. Resultatet af ordinær primært drift viser også en gevaldig god takt i 2017, hvor underskuddet er faldet med hele 94,4% fra 16 til 17, hvor det lå henholdsvis minus 29,7 millioner kroner og minus 1,7 millioner kroner. Forbedringen af resultatet af primært drift, det har også medført en stigning i årets resultat på cirka 22 millioner fra 16 til 17. I 2018 vil der blive investeret cirka
30 millioner kroner i Kohberg vil medføre biodiversitetsskader fremadrettet. Disse vil derfor også være bedre rustet i fremtiden, og kan i fastens forklare hvorfor selv at investere i fremtiden. Anvendelse af fremtidens miljøsyn vil være gjort de seneste år for virksomheden Kohberg.